også. Ja, i dag har vi usynlige hatte på. Vi har ikke flere hatte for helvede. Lille hattefange. Lille hattefange. Nu bliver det bare dumt. Nu bliver det åndssvagt. Først nu bliver det åndssvagt. Vi kører. Ja, vi kører. 20. december. 20. december. Eller hvad? Er det en 20? 8. Ingen noter. Jeg har noter. Du har noter. Det er læge. Hvorfor får du aldrig smage? Jeg vil faktisk hellere have smage på den. Du får læge. Jeg kan ikke have det tæt om på hovedet. Det må stå her. Nå, ja. Hvordan er dit forhold til oliven? Egentlig fint nok. Men det der ser meget varmt ud. Altså, jeg var faktisk glad for oliven, så jeg er faktisk lidt træt af, at det var dejligt skønt her. Det ligner bare en dårlig rom og cola, altså. Det der billede, der bare, altså, det fanger med min baggrundsmusik. Der er kun en lag tilbage. Det er kidney beans. Det er fucking også varmt. Det er lidt igen det der med, at man har tabt aromaten ned i, fordi det er som om, det er oliven, men det er bare gange 1000. Er det? Ja. Nå. Hvad ligger det i? Det er sikkert eddike igen. Jeg har fået så meget eddike i det før. Det er så det, jeg har fået meget af. Det bliver totalt renset ud. Det bliver totalt afkaldt eddike. Ja. Trods omhyggelig kontrol kan der forekomme olivensten eller rest af olivensten. Du skider mod gammel jæs. Der er noget ferriglucosonat i. Øj, kæft, den er hardt. Ja. Hvorfor gør vi også? Der er ingen, der ved det. Det er en detox, vi er i gang med. Hvorfor har du ikke en hat på? Jamen, Mystic Yngs detox. Kan jeg kigge en vej? Jeg bliver nødt til at tage hatten af. Hatten. Jamen, det bliver jeg nødt til, fordi ellers så falder den af, når jeg svinger hovedet tilbage. Ja, du er klar. Du har fået mange mille. Du har trods alt fået 6 hits nu. Mere end god liv. Det er meget harsk. Det var det, jeg sagde. Du er meget harsk. Du er meget harsk i dag, synes jeg. Eller i år. Det har jeg valgt. Det er et valg, man tager om at være harsk eller ej. Tak for det. Godt. Jeg skal finde flere halv. Vil du tage for halv?